helt forsvarsløse og uskyldige mennesker er blevet ofre i hvad der tegner til at være et angreb på ytringsfriheden. Jeg vil gerne i dag udtrykke min sorg, forfærdelse og vrede over de hændelser, der er gået for sig i dag i Paris. Jeg fordømmer de gerningsmænd, der står bag det. Det er et brutalt og et hensynsløst angreb. Det franske samfund, det er jo et åbent, demokratisk samfund, baseret på fri og kritisk presse. Det er værdier, som der ligger dybt i os alle sammen, og som man derfor også kan regne med, at vi alle sammen værner om. Og det er jo netop de værdier, der gør Frankrig til et stærkt samfund, og som også vil være grobund for Frankrig, når de skal igennem et anslag som det her. Det er derfor, Frankrig kan modstå et anslag som det her. I dag er vi alle sammen fulde af medfølelse for de mennesker, der har måttet lade livet, for deres familier og efterladte, og vores medfølelse går også til hele det franske folk, som står på en meget, meget mørk dag. Der kan de i hvert fald regne med Danmarks medfølelse, danskernes medfølelse, og selvfølgelig også, at vi også står på deres side i forsvaret for ytringsfriheden.